Kære alle sammen, mit navn det er Søren Vinden, og jeg er rådmand for By- og Kulturforvaltningen i Odense. Jeg glæder mig til næste år til at byde jer velkommen til Bibliotekspolitisk topmøde i Odeon i Odense. Jeg er desværre forhindret i at deltage i dag, så derfor den her hilsen via video. I Odense har vi et veldrevet biblioteksvæsen. Vi har et hovedbibliotek placeret midt i byen ved banegården og ved letbanestationen. Og vi har et netværk af lokalbiblioteker spredt ud over hele kommunen. Hovedbiblioteket det ombyggede vi tilbage i 2017 og gjorde til Borgernes Hus, hvor vi også har placeret vores borgerservice, frivilligcenter og andre borgernære faciliteter. Målet har været at skabe et hus, der er omdrejningspunktet for de mange ting, når man skal i kontakt med kommunen med kørekort, med pas og med andre ting. Huset skal være åbent og indbydende, og med placeringen midt i byen, så er den det så sandelig også. I bibliotekerne i Odense har vi formuleret en strategi, der også handler om at opfange nye målgrupper, for bibliotekerne er en utrolig vigtig del af vores demokrati. Der skal være plads til borgernes egne idéer, men der skal også være plads til den faglighed, som en bibliotekar kan give. Biblioteket skal være med til at understøtte demokratiets overordnede mål. Der skal være aktiviteter, der fremmer mental sundhed og bæredygtighed. Og så er biblioteket også en integreret del i borgerservicefunktionerne, da vi også har de faciliteter på nogle af vores lokale biblioteker. Borgernes Hus det ligger tæt på, hvor vi skal holde topmøde i 2023. Tæt på Odeon og også tæt på H.C. Andersens Hus, som sidste år blev indviet efter flere års ombygning. Det glæder mig til at vise jer frem, vise den fantastiske arkitektur og vise indholdet i en af de nye topattraktioner i vores land. Odense har jo en lang historie, vi går tilbage fra vikingetiden, og årene igennem har byen udviklet sig. Og jeg tror mange af jer, hvis I ikke har været i Odense de seneste år, vil opleve en bymidte, der er fortættet, hvor vi har lukket en central vej, Thomas B. Thriges-gade, og lavet en helt ny bydel lige midt i byen. Og så glæder jeg mig til at prale lidt med Odense og de mange ting, vi kan. Og i øvrigt, når vi nu taler om bøger, så blev den første bog trykt lige her, hvor jeg står på Odense Slot, tilbage i 1482. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer. Jeg håber, I tager alle jeres kollegaer med, så vi får et fyldt topmøde i 23 på gensyn i Odense.